Goddags. Lidt fancy ham. Nå, goddag. Tag den her bog, tag bogen. What? Nå, men Og tag det der, ja. tag det der blazer. Nej, fuck dig. Ja, jeg har den. Men der, vi har fået nogle bøger. Vi er zombiefarmen. Nej, okay. Ej, vi har fået lavet, vi har fået, vi har fået, hvad er det? Lol. No. Vi har fået lavet en chartersted. Det er lige foran det der, det ved jeg ikke hvorfor. Blaze! Ja, og så har vi vores place farm, som owneren gad at gøre for os. Og han har givet mig commanden, så jeg kan eje, så jeg kan få ting. Og så har han skrevet, så jeg kan skrive spawner. Der var drop lige her for ikke særlig lang tid. Når der er mange zombier og zombiefarmen, så er der er en, der har joinet vores... Nej, han prøver at join. Okay. Vi er zombiefarmen, når der er mange og jeg er legend. Hey! Og jeg er stadig bare tænkt på bedst. Hvorfor spawner der ikke nogen zombier? Men lige før der spawner den helt op til mig. Nu får jeg på det op. Jeg tror, der er en, der har ødelagt det Lille, hvorfor spørger han mig om rank? Tror han, jeg er OP eller sådan noget? Nå, der er mange idioter herinde, men owneren han er aldrig inde. Aldrig. Okay, kom, vi lukker dem bare ned i det her grimme hul og holder dem til fange, og ja, nu siger jeg ikke mere. Hvad serveren egentlig sponsoreret af? Swift Hosting, tror jeg det var. Men, må jeg få hjælp? Hvorfor går det over mig, det her? Jeg ved ikke. Hallo? Jeg bliver vildt. Det er bare ufor, hvis der går jeg men vi skal ud og skaffe noget kaktus. Kom så, dreng. Ud og skaffe noget kaktus. Ja. Nu kommer der zombier. Så vi skal spawne. Hey, vis lige zombiefarmen. Nej, det ved de ikke. Altså nu, når den virker. Virker den her? Jeg kan smadre. Ellers dræber jeg dem bare. Ja. Nå, jeg kommer tilbage lige lidt, så alle ikke skriver til mig. Så... Vent, jeg kommer lige om lidt. Ja, så er vi tilbage. Nu skal vi bare ud for at finde... Jeg går fremad. Kaktus. Okay, jeg stopper nu. Ja, okay. Jeg gider ikke, så jeg har sat... I lige os begge. Er der ikke nogen ørken et eller andet sted? Jo, langt væk. Load map, please. Nej, vi skal have senge, skal vi ikke? Jo, for helvede, vi skal have. Hvem skaffer det? Det gør jeg. Ja, det gør du. Jamen, så har jeg 3-15 stiger, så skal du bare dø. Hvor det er ikke Tænkt. Lol. Hey, skal vi ikke have en farm med grise og sådan noget? Vi har masser af penge til at købe det. Hvor er shoppen egentlig? Ja, i spawn. Det har jeg ikke lige tænkt på at gå hen og kigge. Nu gider jeg ikke mere ej kaktus. Lol. Nej, hvordan er det nu, man staves til kaktus? C-A med K-T-U-S eller S. Jeg dør. One high. Okay. Så... Du skal bare blive der lige med. Sådan der. Så går vi til... Nej, hellfire. Men
Vi skal nok fuck, det går hurtigt. Nå, men vi skal nok lade være med at snyde mere. Jeg har bedrock. Cool. Okay, vi skal lave en automatisk kaktusfarm her. Ja, hvem har kaktus? Jeg har kaktus. Jeg dræber lige. Okay, Nej, jeg dør! Okay, rager det også. Jeg er bange. Jeg ved ikke, hvad mining skill jeg er i. Det er sådan, så du kan mine hurtigere jo. Ja! Jo, jeg er mining skill 107. Halvfight, stop! Men ham den gamle, ja, der er med. Han kunne ikke være med lige nu, så ja, så det bliver det bare os tre og ham. Det dark billeder, han er sådan. Så er jeg heller ikke noget liv. Sådan der. Vi er over for hinanden. Nej, han stjal vores bedrock. Det vi havde brugt så mange penge på. Hvorfor skulle du også lige smadre den chest? Det var alt det. Okay, hallo, drengen kan ikke hjælpe med at smadre en masse ind her. Han dræber på mig. Okay, jeg gør det. Hallo, drengen? Er der en plok lige der? Nej! Nej, hallo, du må ikke smadre ind til den anden farm, jo. Altså, for fanden. Det gør jeg. Hvad? Alle mine ting! Det var. Okay, den her. Alle mine ting er væk nu. Hallo, dreng. Hvis I ikke hjælper her nu, så bliver jeg rigtig sur. Jeg vil gerne, men... Okay, vi stopper videoen, og så kommer vi tilbage, når vi har lavet det her kæmpe sted for at det der spidser. Ja, okay. Ja, så er vi sådan blevet færdige her. Lidt. Ja. Det tog også flere timer, det her. Hej, det tog en time. Eller sådan noget. Men nu skal... Der er wilderness her. Claim. Okay, F claim A. Og... Sådan der. Okay, nej, ikke nu. Sådan. Map. Nu skal vi have bygget det der. Vi har egentlig claimet lidt Vi har egentlig claimet lidt, hvis I skriver /f map. Ja. Og der claimer over ved skopjesporen. Vi starter... Okay. Så sætter vi sand. Okay, skal vi bare spawne os lidt frem til sand? Ja. Det er ret meget på den her side. Sådan. Okay, dreng. Hallo? Nu er jeg tilbage. Ja, godt så. Han er tilbage. Ja. Jeg bygger den anden side så. Ja. Eller vent, slå det der byggeting til. Altså sådan så fast bedre. Nej, det gider jeg ikke i videoerne. Men optager du stadig? Nej. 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 Hey, prøv at skrive i chatten, med at du skulle spille din YouTube-kanal. Ej, hvor er det dårligt det der. De vidste ikke engang, at det var faction, mand. Altså slet ikke, fordi man kan faction. Det er da Kid PvP, ikke? Nej. Ja. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Så planter vi kaktuserne. Okay. Men rygter. Hvad er det, de andre, det her? Så starter jeg bare herovre. Dus. Og det bliver sådan en lidt stor kaktusfarm, det her. Jeg går lige 2 minutter. Min computer skal lige scannes. Og for den der. Sådan der. Hvad er det? Ja, okay, det sidder ikke sådan helt lige, men det er lige meget. Så bygger vi.
Og den der... Må jeg få nogle kaktusser til at bygge med? Nej, Idiot. spasser. 2 hjerter. Jeg kan lære det. Gay. Ah, Au, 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 au. High five. Fucking ligeglad med de... Jeg vil ikke dø igen. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Ja. Fuldstændig. Ha! Lige Jeg sliger mig. Og så kunne du passe, at med ham der sætter en flintenstiv. Jeg danser tanke. Er der en, der har et æble? Nej, hallo. Okay, hvad smadrer man kaktus? Okay, alle sammen smadrer lige det her kaktus. Smadrer det fucking kaktus. jeg får noget. Smadrer kaktus, når jeg siger det. Hvorfor giver en bag potato sådan et halvt? Skal jeg smadre alle kaktusserne? Ja. Så spiser du bare godt op. Hvorfor var der så en der skrev det til mig? Lol. Må jeg godt sætte blokke til at smadre dem, fordi at hakker. blokke kan vi jo smadre hurtigere. Ja. Og så sælger du iron blocks. Er det det, vi har mest af, eller hvad? Det er det, jeg har mest af. Vi har mest cobblestone. Du må ikke bruge super brick. Hvorfor må man ikke bruge superbreak? Jo, det er bare, imens jeg optager, så er det ikke så godt. Hvorfor ikke? Fordi det kan den ikke klare. Men lige meget. Hvorfor skal I hacke så meget? LOL! Er der en, der hacker, så band ham. Nej, det var han der is Danny. Right. Ja. Men, Okay. optager du lige nu? Ja. Okay,